Ja, Flemming Østergaard, tak fordi du vil stille op i det, vi kalder Q-møder. Q-møder. Q-møder, og det er jo så Flemming Østergaard med. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvorfor en titel, jeg skal bære dig med. Vandret. det plejer jeg gerne at når jeg kommer på hotel, og så står der stillingsgrøer vandret. Det er jo sådan set ligegyldigt, men jeg er primært, jeg har jo mit eget firma, konsulentfirma, og så sidder jeg en hel del bestyrelser, i de fleste som bestyrelsesformand. Men jeg går ikke så meget på titler. Nej. Og de fleste kender dig jo nok fra øh, din tid i parken. Det var der, du fik øh, navnet, eller hvad det nu var. Ja, Donnerø. Donnerø, ja. Og <laughs> det er jo fantastisk branding. Ja. Men, men parken har jo også, kan man sige her på det seneste i hvert fald, haft sådan lidt en karakter af noget, du, du kom lidt skidt ud af omtalemæssigt. Jeg tænker på den dom, du fik ved, ved byretten. Jeg blev dømt for. Det jeg blev dømt for, var, at kursmanipulation som var svært at forstå i hvert fald for mig, men jeg blev frikendt for, at, øh, at det var for personlig vinding. Så det var ikke for personlig vinding. Og samtidig blev jeg frikendt for det anklage, myndigheden gerne ville have. Det var også, at jeg ikke skulle sidde i, i bestyrelsen og med videre. Det blev jeg også frikendt for. Men øh, som sagt, øh, og dommen lød på, jeg tror det var to måneders fængsel, hvor de ville have haft to et halvt års fængsel. Så, alt er lige blevet frikendt for mere, ja, end du ja. blev dømt, men uh, alligevel så valgte jeg at den, den, fordi jeg ikke vil finde mig i det. Vi skal ikke gå ind i sagens uh, substans, men jeg godt tænke mig at høre, uanset hvad må det være en ubehagelig oplevelse at være igennem sådan et forløb, at, at parken, som du jo, uh, de som har markedsført der på, som du blev berømt og berømmet på, også i så havde kiben til, at du skulle trækkes igennem det der og, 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 og måtte vel have den ydmygelse, det var at blive dømt ved byretten. Jo, det er, det, er absolut en ydmygelse. Det er også et, en lang proces. Det er, man kan sige, at selve sagen har, har løbet i, i, godt otte år. Og det er da klart, at, at, for mig og Klistrup, plus de andre, der er navneforbud, har det da været stenhårdt. Og jeg tror, hvis jeg havde følt mig skyldig, tror jeg, jeg er gået ned med klar Men jeg er til gengæld så vred, at jeg, kan man sige, Ofte har jeg hørt, ikke bare fra mig, men også fra de syv advokater, der har været involveret, der er ordet bananstat kommet frem flere gange. Og den måde, som bagmandspolitiet med flere har opført sig på, er, er en oplevelse, som jeg ikke havde troet kunne foregå i Danmark. Kan du sige lidt flere ord på det? Jamen læg til pressen for eksempel. Løgnehistorier til pressen. Også med navn nævnelse på eks-politimand overskrifter, som er decideret løgn. For eksempel der Ø samtaler med, bankerne. Jeg har aldrig nogensinde talt med bankerne. Og det har været med til, også min advokat har blandt andet sagt, at cirka hver tredje måned, hvor du regne med, at der kommer sådan en beskidt historie. Og det er der kommet. Lækket? Lækket, det Fra? Og lækket for søg. Det har vi så klaget, det har man så klaget over. Og Baggrunden for klagen og det svar, der kommer tilbage, er stille og roligt, at man selvfølgelig for, for de forskellige redaktioners side ikke vil røbe deres kilder, hvilket vi godt kunne forestille os, at det ikke var tilfældet, og samtidig også, at, at man derfor måtte nedlægge sagen, men man havde en formodning om, hvorfor det var kommet ud til pressen, nemlig at sagsbehandlerne, som arbejdede med sagerne, når de gik hjem, så lå de sagerne ligge på bordene hvorved øvrige personale samt herunder rengøringspersonale også havde tilgang til materialet. Og så sidder du og tænker, hvad er det, der sker i lille Danmark? Og det er det, der får dig til at tale om ja. bananstat? Bananstat primært er jo red på, på søg. Og mediernes overskrifter er jeg heller ikke videre begejstret for. Jeg skal, jeg har aldrig været videre begejstret for jeres journalister selvom nogle af mine bedste venner er journalister. Jeg skal lige have at sige det. Æh, men I gør jeres job. Og det er klart, at I ikke røber jeres kilder. Jeg vil du ikke prøve at sige, hvad det er, du har problemer med, med det, jeg er jo nødt til at sige, at jeg er min stand, altså journaliststanden? Jamen, jeg har egentlig, altså, jeg har bestemt ikke noget måde, og det tror jeg, alle de journalister, jeg har haft med at gøre. Jeg har ikke noget mod at, at stille op. Det, jeg har noget imod, det er, når det er løgn. Jeg kan sagtens diskutere, synspunkter. Der kan man have forskellige synspunkter. Men jeg synes alt for ofte, er der overskrifter og historier, som er decideret løgn. Og det synes jeg ikke om. Men der er så dem, der vil sige, hør nu her, det kan godt være, at, at øh, journalisterne er gået til stålet, du har fået nogle overskrifter, men til syvende og sidst har der altså siddet en byrådsdommer og vurderet, at du skulle have to måneders fængsel. Er du ikke bare nødt til at bøje nakken ved at sige, sådan er det? Ja, det har jo ikke både nok. Nej, du har du har anket. Ja, men, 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 men det er vel ikke, men det er jo ikke journalisterne der har døbt mig. Altså, vi vi finder en par også i i hele sagen, men altså alt andet lige har vi har vi så øh, puttet den videre til, til til landsretten, og der håber vi får en en retfærdig behandling. Nu siger du at du ikke er begejstret for sådan nogen som mig. Jeg vælger så ikke at tage det personligt, men for min for min stand. Øh... Der var så dem, der vil sige, at Flemming du har om nogen brugt medierne. Brugt medierne til at profilere dig på, at du har stillet op, og tak for det, til alle mulige ting. Er du ikke nødt til at tage det sure med det søde? Jo, det er det. Og gør du også det? Ja, det gør jeg da også. Og som jeg sagde til dig før, jeg har bestemt ikke noget mod kritik. Jeg har så også til journalisterne, når de er næsten har skrevet noget, at man er Guds gave til det hele. Også brokker mig over det. Og det kan journalisterne bekræfte. Jeg bliver også enormt irriteret, kan man sige. Og det er jo ikke noget med den her sag at gøre. Men generelt mit arbejde med journalisterne har jo været godt. Og man skal, jeg skal jo også huske, som nogle af mine venner i journalisterne siger, i journalistkreds siger, at når du siger, at der er noget negativt omtale i pressen, jamen der er også 80 procent, der har været positivt. Men det glemmer man en gang mellem i min situation at læse. Så det skal høre også med selvfølgelig. Fordi det er de 20 procent, der, de der, gør ondt. Uh, men jeg synes, der alt for ofte er overskrifter, øh, ikke mindst i det blad, hvor du også har været chefredaktør, som er sensationspræget og løgnagtige. Er der noget specielt, du tænker på? Nej, generelt. Altså, jeg kan nævne mange ting. Men altså, jeg, har, jeg, har, ikke decideret noget mod medierne. Jeg blev meget irriteret på et tidspunkt, hvor der stod, at man var de. Det korte og lang, jeg har aldrig ringet efter en journalist. Aldrig. Men jeg har tværtimod stillet op som en af de få, også når det har været ubehageligt. Og hvilke, det kunne jeg endnu godt tænke mig at høre, hvilke overvejelser har du haft bag det, Flemming at du jo, du er fuldstændig ret, når du siger det, har stillet op, det sure med det søde. Hvilke overvejelser har der været bag ved det, nogen vil kalde det pressestrategi? Jamen, det, altså, det er en del. Nu er vi tilbage til, altså i min tidligere karriere. Før dommen og alt før, det der. Før, før, parken og alt muligt andet. Ja stillede jeg op til bestyrelsesmøder og alt muligt andet, jeg var egentlig ikke videre interesseret i pres, men jeg fandt hurtigt ud af i Parken og FC København, at der var så stor medieinteresse, som jeg ikke engang selv havde forestillet mig. Og der var for mange, der udtalte sig. Der var for mange, der sagde det ene og det andet, og det kunne man blive the laughing stuff i, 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 medierne. Og der valgte jeg at tage presseansvaret. Jeg ville gerne have sluppet presseansvaret, da Klistrup blev administrerende direktør. Jør Jørgen Klistrup. Jørgen Klistrup, ja. Men Jørgen Klistrup, en af hans forudsætninger for at sige ja til jobbet, det var, at jeg tog presseansvaret. Han ville ikke have noget med pressen at gøre. Han havde faktisk haft de erfaringer med sin gamle far. Han hader pressen for at sige det rent ud. Jeg har et meget afslappet forhold til Det lige sige dem, der ikke ved, at Jørgen Klistrup er søn af Mogens Klistrup. Ja, ja rigtigt. Øhm, men der er jo mange måder, Flemming, at tage det, du kalder presseansvaret på. Altså, man kan jo stille op, og så kan man svare på spørgsmål, når, når det handler om parken og den forretning, der drives. Men du har jo også bragt dig selv i spil, har du ikke det? Som person, som figur? Jo, helt sikkert. Helt sikkert på godt og ondt. Ja. Og det er da helt klart, jeg har. Altså, jeg har også brugt pressen, og det er heller aldrig skjult. Og hvordan? Jamen, jeg har brugt pressen for eksempel til at få gratis reklame. De øh, meget store, kan man sige, koncerter, jeg ja, for eksempel, store kampe, jeg har haft i parken, jamen, der inviterede jeg jo pressen. Ja. Og, og pressen nød det, og vi havde Altså generelt har jeg jo haft et godt samarbejde med pressen. Men der hvor pressen, altså de fleste mennesker er jo bange for medierne. Jeg har gud er spørg i erhvervslivet. Altså bare noget negativt for ekstrabladet. Paul massens magt er meget meget større end jeg tror Paul selv er klar over. Folk er bange for medierne. Og det er jeg sgu ikke. Altså jeg tager, der er mange der siger til mig, hvorfor fanden gider du hele tiden kommentere det, eller hvorfor tager du det op? Altså, det ligger i min DNA. Altså, og er du er heller ikke bange for medierne efter den sidste nej, omgang her i de nej, 20 procent og alt det der? Nej, det er jo ikke. Nej, slet ikke. Overhovedet ikke. Men altså, at vi er da gået ud fra, nu gider jeg næsten ikke snakke om den sag mere, men vi er da gået ud fra syv advokater og anklaget, gået ud fra byretten og sagt, det har været en god dag. Og så dagen efter læst medierne, og så sagde hvad fanden er det, det er det vi samme retsmøde, vi har været til. Den der Ø-figur, der jo på en eller anden måde blev synonym med dig i, i parken og jo i et vist omfang, er det nu ekstra skriver jo sjældent om der uden og altså, så er det jo Donø et eller andet. Det er jo også. Ja. Det, det fylder heller ikke så meget som Flemming Øster går i i, i en overskrift. Hvad er historien bag den der Don Ø? Jamen, det er en dag, jeg jeg gik jo altid. Jeg havde en, en fast ritual når jeg kom i parken og der var kamp i parken. Og det er bare at jeg ikke bare var sammen med sponsorerne. Ikke sammen med de såkaldte vipte gæster uafbrudt, men jeg brugte lige så meget tid over hos fansene. Det var der mange, der undrede sig over, men sådan sagde jeg, sådan skal det være. Og så en dag på vej over til, til, til fansene, så blev der lige pludselig råbt Don Ø, Don Ø. Og jeg gik bare videre, jeg havde ingen idé om, hvem det var. Og i første omgang, jeg så tænker jeg, det lyder sgu lidt mafia -agtigt. Jeg skal lige så sige det, ja, der er, er, er sådan totalt godt farvet over det der. Godt og øh, og det medførte, at, øh, at jeg sådan gav udtryk for de i så fik jeg faktisk øh, nogle breve, som jeg har endnu, fra fans, og sagde, det, det det var de meget ked af, for det skulle opfattes som om den faderlige figur, der tog sig af det hele. Ja. Og den spiste jeg, og jeg har siden egentlig taget det som en ærestille. Og egentlig brugte det så meget, at, at når du skrev autografer og sådan noget, at jeg sågar på en tjek havde kommet til at skrive det det. Ja. Og der var folk, der ville have altså reklamebord, der, der kom på et tidspunkt, der synes jeg skulle lave tøj, der Donø. Jeg ved sgu snart ikke. Og så var der en restaurationskæde, der spurgte om, de måtte have lov at kalde deres fem restauranter. Donø restauranter. Det sagde jeg så nej til, og det er derfor, jeg bare registrerede det. Du har simpelthen bare registreret det? Nej, det er ikke bare. Jeg registrerede navnet okay. Donø. Don fordi det tænker, ah, altså der kommer restauranter, for eksempel lad os tage det, og så er de lavet dårlig mad. Så bliver jeg jo assorteret med et eller andet dårligt, eller hvis du tog et stykke tøj, som, var et eller andet så... Jeg blev i, før du sagde, i forhold til det der med Don Ø navnet at, der lå noget alfaderligt i det, kærligt alfaderligt i det. Hvad, er det for en alfaderlighed, du har lavet skinne over, over FCK og parken? jamen, jeg tror, at det folk, som kender mig, og den relativt store venskabskreds, jeg har, og Jamen, så tror jeg, de kender mig. Og det er svært altid at omtale sig selv, synes jeg. De kender mig. Jeg har nogle mærkelige motto. Jeg har for eksempel en motto, når man skal være et fæ. Og mange gange, når jeg starter et foredrag, skriver jeg fæ på tavlen, så tænker jeg, hvad fanden mener i orden? Ja. Men med fæ mener jeg F, flittig, E, ærlig. Og hvis man er flittig og ærlig, så tror jeg, man kommer langt i livet. Jeg vil ikke påstå, at jeg aldrig har givet en nødløgn, men jeg kan altid huske, hvad jeg har sagt og jeg lyver ikke og prøver på alle mulige måder, uden at være heldig at holde mig til sandheden. Så er der nogen, der ikke kan lide sandheden. Det er en anden sag. Sandheden set fra mit synspunkt. Det er jo ikke altid, jeg har ret. Mm. Og så samtidig med et F flittig. Det tror jeg, man kommer langt med. Jeg tror, at alle, der er mange, jeg startede mange selskaber op, eller flere selskaber op, og der er mange af mine venner, som siger, hvordan tør du? Jeg siger, hvad er der at være bange for? Altså, jeg kan altid få et job, jo. Jeg kan fare gader, jeg kan pusse vinduer, jeg kan, jeg kan gøre alt muligt andet. Så jeg har aldrig været bange for at for at, at kan man sige, starte virksomheder op og, og gå videre. Jeg har aldrig tænkt over, at det er noget, der kunne gå galt. Men du sagde til mig før, at, at da du mødte op ude i, i parken, der og du havde en kort periode i, i Lyngby først, at der, der var du sådan ikke nogen velkommen person. De frygtede Ej. lidt for, hvad du ville. Men kunne du prøve at beskrive, hvad det var for en en ånd, du sådan forsøgte at lægge ned over, over det foretagende, du så fik overtaget der? Ja, først og fremmest fik jeg et chok, for, fordi selskabet var en forfatning, hvor at det egentlig var insolvent. Altså økonomisk? Økonomisk, ja. ja. Og der var utrolig dårlig stemning, både i KB og 1903, og der var et hav af ting, som, som ikke fungerede. Og øh, jeg skal heller ikke lægge skjul på, at jeg skulle overtales til at tage ind. Det er faktisk min søn, der går mange historier om, at det er Aldo Petersen, der, der, fik mig ind i FC København. Det er en sandhed med modifikationer, men Aldo var bestemt en mand, som puffede på, at jeg skulle komme. Men det afgørende puff? Men det afgørende på en puff, det kom fra min søn, som sagde, at far, jeg har da fundet ud af, hvorfor du ikke gør det. Og jeg siger, hvad mener du med det? Det er jo for du ikke kan klare opgaven. Det skulle han ikke sige. Og det skulle han sgu ikke sige. Men jeg var lige ved at opgive efter kort tid. Det skal jeg ikke læse Men hvad var det, der var så svært? Jeg synes, hele organisationen var... Altså, der var ingen organisation. Altså, folk, salgschef og regnskabschef, de stod og kiggede på træning. Altså, ude på Peter Banksvej, og der var ikke noget... Altså, kulturen, der var ikke noget FCK-ånd. Der var en 1903-ånd, og der var en KB-ånd med det, men de var heller ikke enige. Så der var en lang proces, og det var, tror jeg nok også, lidt af noget diktatur for min side, for at at komme videre i, i systemet og siger, enten må I tage det, jeg synes om, og det er sådan, jeg gerne vil have det fremadrettet, eller også må I sige, uh, ud med ham. Men hvad var det, du ville tilføre, ud over ligesom at forene og strenge, gøre det stringent? Og sådan jeg, tror, jeg tror, at en af de ting, når jeg skal rose mig selv, som jeg har altid har været god til, det er med mennesker at gøre. Jeg har altid været god til at motivere, jeg har altid haft god til at få de rigtige mennesker rundt om mig. Jeg har også det synspunkt, at du kan have verdens bedste produkt. Men hvis du ikke har de rigtige mennesker, glem alt om det. Alt drejer sig om mennesker. Du kan fandme at have computer, og du kan have alt muligt andet. Du kan have den bedste design. Men hvis du ikke har de rigtige mennesker til at få tingene til at fungere. Og så tror jeg på, at samarbejde, at man får det rigtige hold omkring sig, så tror jeg på succes. Og jeg tror, hvis jeg kigger på min karriere, så tror jeg, at uanset hvis det har været en lørdag eller en søndag, jeg har sagt til mine medarbejdere, at vi møder nu, så er medarbejderne mødt op. Jeg har stor glæde af, at mange af dem, jeg har arbejdet med i udlandet og i Danmark, i Kina og andre ting, jeg arbejder med, ja, de medarbejdere, dem ser jeg nu. Og de har startet nye selskaber op, mange af dem, og er blevet meget succesfulde. Så jeg er god til, når jeg selv skal sige det, at arbejde med mennesker. Men kunne det have været en uh, Det er jo møbler, så vidt jeg husker, ikke? Men var en lige så stor succes. ja. Altså, der er mange, der... Altså, jeg bliver altid en lille smule sådan... Øh, ja, vi byggede... Og jeg siger vi, for jeg har selvfølgelig ikke gjort det alene. Jeg har været med til en masse gode medarbejdere, jeg har fået omkring. Men FC København var syv medarbejdere et fodboldhold, og vi var 3.000 på lønningslisten, da jeg holdt op. Men, men det er faktisk det, jeg vil frem til, fordi Kenops var møbler og en stor succes. FCK voksede, og parken voksede kolossalt i, i, i din tid. Kunne det være hvad som helst? Jeg mener, er der, er der trods alt ikke forskel på at drive en fodboldklub og en møbelforretning? Nej. Jo, forskellen er, at når du er inde i idræt, er der et par andre parametre med inde jeg, altså Kina har fuldt ud i så stor succes. De andre virksomheder, jeg har drevet, nu lyder det, nu er det næsten ved, at vi, vi er Nej, men jeg skal nok holde dig nede, det bliver for meget. Men, <laughs> altså, min, øh, min, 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 internationale karriere har der været... Altså, jeg byggede en virksomhed op i USA, som fik mange tusind ansatte og en kæmpe omsætning. Og jeg havde sikkert været i USA i dag, hvis jeg ikke kom ud for et uheld den 1. maj 86, Hvor mit liv ændrede sig ved det, jeg bliver kørt ned af en bil. Så jeg vil ikke påstå, at, at uanset hvad du rører ved, øh, jamen så vil det gå godt. Men de meste ting, jeg har haft med at gøre, ja, der har det været en rimelig succes. Det er hvad du lige skulle fortælle, hvad det var, der skete der i 1. maj 1986. Det er der måske mange, der ikke ved. Jo, altså det, der skete, det er, at jeg, det var faktisk min svigerforældres guldpålopsdag, og jeg havde min salgschef i, i, mit pengeskabsfirma. Han havde udfordret mig i, i uh, badminton, og spillet øh, spillede på et eller andet hold, og menede, han var kanon god. Og jeg har ikke spillet et stykke tid, og så siger at vi kan da bare afgøre det. Og så spillede vi ned i Skårshovedet, og han fik to æg. Og jeg kører så ned i Hellerup, og øh, i et fodgængerfelt kommer der så en ung mand, der kører mig ned. Og vi har blevet dræbt, øh, men når at springe. Og... Du er på cykel, eller? Nej, på gåben i et fodgængerfelt. Okay. Det er sådan en fodgængerovergang. Og mit ben bliver ramt, og jeg får seks åbne benbrud, og får at vide, at jeg nok skal amputere mit, mit højre ben. Og øh, i hvert fald komme til at sidde på kørestol. Men som du ser, har jeg mit ben. Men jeg fik at vide, at det aldrig kom til at bøje det. Og jeg er i, i den grad ville være invalideret. Og ja. jeg tror, det er 32 procent invalid okay. i dag. <laughs> okay. Men that's it. Men, men, men det var på en eller anden måde afgørende for dine din ja, videre... Havde jeg, ja, der, havde jeg, der var jeg jo for en større engelsk koncerns datterselskaber rundt om i hele verden. Jeg rejste 180-200 dage om året, og etablerede selskaber, øh, byggede selskaber op, købte selskaber, solgte selskaber, og havde det fantastisk. Mm. Øh, men det, jeg rejste som sagt meget, og det blev jo afbrudt fra den ene dag til den anden. Men, men jeg øh, ville alligevel godt lige holde dig lidt fast på den lidt, synes jeg, flotte påstand om, om man sælger møbler eller man øh, driver fodboldklub. Det er øh, dybest set det samme. Der er vel den afgørende forskel, at du med FCK og parken blev involveret i noget, der havde en kolossal offentlig bevågenhed. Ja, ja. Det havde altså, Kinox jo ikke. Det, det jeg nævnte før, det var, at der var to forskelle. Okay. Der er to forskelle. Dels medieinteressen ja. og fans. Ja. Og det er derfor, der bliver begået så satans mange fejl i fodboldens verden i dag, i i dag. Og det er det, jeg holdt meget fast på hos os. Altså det, det jeg tror det er et stort chok for mange, hvilken medieinteresse der er omkring. Vi kan bare tage en mindre fodboldklub som Randers hvordan de lige pludselig fik en medieinteresse, som de havde svært ved at handle, mm. uden at gå ind i detaljer ja. omkring det. Men det, der er den store forskel, det er, at uanset, øh, kan man sige, hvad du gør i fodboldens verden, øh, der er ikke, sågar hos AP Møller eller den danske bank, der står ikke fem journalister hver dag. Det gør der altså ude på træningsbanen i FC København. Og hver en ting, der bliver sagt, og så videre og så videre. Det skal du ja, og så og der holde med. Og samtidig har du fansene, mm. som er meget dedikerede og som er meget øh, interesserede i medgang, fantastisk modgang, ved de, de fyre træner og spiller og alt muligt andet. Det er det, de to ting, og det er også derfor, der bliver begået så mange fejl. Ja, og så er der vel, spørger jeg, en, en tredje ting, nemlig det, at der indimellem melder sig nogle mennesker, der gerne vil skyde penge i foretaget, ikke drevet af at nu ser de god forretning i det, men fordi de af en eller anden grund har en veneration for den her øh, fodboldklub. Jeg tænker bare på, at det er måske ikke alle, der tænker lige rationelt. Nej, det gør du ikke. Fordi altså, de, er... det, det, der meget ofte sker, det er, at, øh, at, øh, at fornuftige beslutninger bliver lavet om. Jeg kan give dig et eksempel. Jeg sad i en større svensk bestyrelse, hvor en af bestyrelsesmedlemmerne var i en af de store stokholmske klubber. Mm. Og det vidste jeg ikke, efter jeg havde siddet der i et år, gik det først op for os. Altså han kendte mig i en eller anden grund, men jeg var ikke klar over, at han var involveret. Mm. Og vi blev så enige om, at han øh, spurgte om jeg inviterede mig faktisk med til et bestyrelsesmøde en øh, i den pågældende klub i Stockholm. Og jeg faktisk, i den bestyrelse vi sad synes jeg han var blændende. Jeg synes han var skarp. Han kom med de rigtige ting. Og lige pludselig så jeg ham i fodboldklubben og tænkte, hvad fanden, det skulle sgu da ikke den samme. For det spørgsmål, der hele tiden kommer op, det var, hvad siger fansene og hvad siger medierne? Og det vil sige, at fornuftigt, næsten ligesom i politik. Næsten ligesom i politik. Men ja, det er jo ikke rationelt. Nej, hvor fornuftige beslutninger blev lavet om. Fordi de sagde, at oh, hvis vi tager den beslutning, vil pressen være efter os. Hvis vi tager den beslutning, så vil fansene være efter os. Så derfor blev der derfor lavet mange fejl. Men hvordan satte du dig ud over det, da du var i FCK? Og kunne du sætte dig ud over det? Først og fremmest sagde jeg, at jeg var aldrig nogensinde... Jo, du skal vi jo ikke gøre som om, pressen er en fjende. Det er jo ikke det. Det har været en medspiller. Men hvis jeg tog en beslutning, så var jeg fucking ligeglad, hvad præsten skrev. Det er sådan med modifikationer. Ja, ja. Jeg var ligeglad. Hvis jeg mente, og bestyrelsen mente, at det var den rigtig beslutning, så tog vi beslutningen. Og på samme måde med fansene. Jeg... Der var en grund til, at jeg gik over til fansene før kampen og havde en dialog med fansene. Det var for at høre dit og dat. Men selv fansene er urimelige. De springer fra det ene sted til det andet. Altså da jeg introducerede Ståle Solbakken i dansk fodbold i FC København, hvor han startede med mindre system, jamen, der var der store skilte, hvor der står, gå hjem nordmand, gå hjem dit og dat, og folk ville have ham med, ham væk. Hvis du så som bestyrelse, øh, går ud og fyre den pågældende. Øh, sådan helt uden, øh, hvor det er fansen, der bestemmer. Jamen så, så har du en par meter inden, hvor ja, du ikke må kan styre det. Der må man ikke som leder nej, for gummiarmen. Nej, og det er, man skal hele tiden tro på det, man selv. Det er ikke lige, men man skal være stedig. Man skal lytte til andre. Jeg har fået mange gode idéer af, af, fans. Det skal jeg rigtig skjule på. Hvor mange år blev det til for dig i, øh, i FCK? 14 år. 14 år. Savner du det? Er ikke andet. Altså, jeg er en mærkelig menneske. I det øjeblik, jeg starter på noget andet, der er det væk. Så jeg startet på noget andet. Altså, da jeg, altså folk de græd, da jeg forlod Kinops kontormøbel, fordi jeg startede op for bunden. Jeg har bygget en herregård op, et meget flot kontor. Dagen efter kører jeg forbi, jeg har ingen følelser. Nej, for det jeg skal videre. Jeg kan ikke lave noget om. Altså, jeg, jeg tænker fremadrettet. Nu ved jeg, at du skal på på Brøndby Stadion i aften, ikke? Jo. Æ, øh, er, du, er du sådan helt øh, væk fra FCK eller? Nej, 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 nej. det troset. Jeg er stadig den største FCK fan og følger alle deres kampe. Ja. Når jeg er i Danmark, tager jeg også med på udebanen. Jeg taler regelmæssigt med med både spillere og ståle og, og andre mennesker, så jeg, så jeg er jo parten. Mm. Jeg følger med. Kun du have været en lige god leder, nu antager vi, at du gjorde det godt i, i FCK, kunne du have været en lige så god leder derude, hvis du ikke havde haft venerationen for holdet for klubben? Ja, altså, altså, som leder betragter jeg mig selv øh, som, som jeg sagde før, mennesker er det vigtige i enhver virksomhed, og det holder jeg meget fast på. Og jeg synes selv, en af de ting, jeg vil på. det er, at jeg er god til at få, ja. få, få, få virksomheder op at stå. Jeg er god til at, at få fat i de rigtige mennesker og motivere. Og det er det, der er baggrunden i det her lille firma, hvor vi sidder nu eksempelvis. Jamen, der startede jeg for 3, et, et halvt år siden. Jeg startede som mentor for en, en meget dygtig ung mand. Og det vigtigste, der var... Også en 8-10-ansat, som var forkert ansat. Og nu har vi fået lavet et hold af motiverede og fantastisk spændende personer, hvor folk har det sjovt. Altså, det, det gælder om på en arbejdsplads, det er at skabe en arbejdsplads, hvor hver enkelt medarbejder synes, det er sjovt at gå på arbejde. Det kan lyde lidt romantisk, det kan lyde lidt dit og dat, men der er også plads til, til, til Dårlige dage og alt muligt andet. Men generelt skal folk være glade. Og det er ikke bare direktionen. Det er telefondamen. Det er lageret. Det er salgsafdelingen. For hvad hjælper det, hvis det ikke fungerer? Jeg har ringet til firmaer, og skulle købe en bil, for eksempel. Når jeg har ringet tre gange og trykket på et, to, tre, fire, fem jeg røret på. Ikke? Hvis der var en telefondame, der var frisk. Fantastisk, for firmaet kommer ind. Du kan have de dygtigste sælgere. Sælgere, som sælger som en i helvede. Men logistikafdelingen, de kan ikke finde ud af at levere varen. Hvad hjælper det så? Mm. Altså hele kæden igennem. Og jeg tror, det er det, der var syret igennem, kan man sige. Hele Kina, hele TAN, hele min amerikanske organisation. Og med al respekt, også den, de organisationer, jeg arbejder med i dag. Det er, at de kan lide at arbejde. Og de synes, det er sjovt. De får frihed under ansvar. Og det er det, jeg arbejder efter. Og så har de fået en mand ind, som, som kan det med medierne. Og hvad betyder det? Jeg, det, altså du, I sådan en virksomhed som denne her, der er, er medierne jo ikke det vigtigste, men det er da klart, at hvis medierne henvender sig og får nogle gode historier, fint nok. Altså jeg, jeg startede en basketklub, uh, via Go Dream Basket, uh, som, kan man sige, jeg elsker basket. Og så har jeg set meget basket, i, når jeg er i USA, et af mine børnebørn er relativt dygtig til at spille basket. Og hun ville gerne, efter at have været fire år på, på universitet, University, hvor hun også spillede basket på scholarship for 6-7.000 mennesker om året, hun ville gerne lige hjem et år øh, og, øh, og kigge på, hvad hun egentlig ville her i Danmark, eller eventuelt tilbage til USA igen. Og så sagde vi, hvor skal vi spille? det er jo ikke så interessant damebasket. Der prøver jeg at gøre damebasket interessant i Danmark. Så lavede bedste en klub til hende. Så lavede vi en klub, og øh, vi spiller om Danmarks mesterskab på søndag. Og det, der, jeg kan, ja, det, det, kan måske lyde åndsfærdigt for Jeg er fuldt ud lige så glad for det, som for FC i København. Og jeg, der er siddet fem og en lommetur og set kampen. Nu kommer der 5-600 og ser kampen, og der er fuldt knald på. Sådan noget er det mormor som en i helvede. Flemming, nu skal jeg jo ikke antyde, at du er gammel, for det virker du ikke som, men, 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 men du er over 70. Ja. En uh, dats? 72. 72, ikke? Du stav, nu talte du før om det der med fag. Flittig mm. og ærlig. Ærlig kan man være hele livet, men der er måske dem, der vil sige, at, at flittig det er sådan noget, man, man, med, man vist ret godt kan begynde at fire på, når man kommer op i årene. Jo, der siger jeg jo igen, at mennesker er forskellige. Og kun ved at behandle dem forskelligt, kan du behandle dem ens. Jeg kan ikke sidde, altså jeg føler ikke, jeg er 72, det kan jeg ikke løbe fra. Jeg ser mig i spejlet hver dag. Men jeg har stadig samme energi. Jeg bliver lidt mere træt, end jeg blev før. Men jeg beskæftiger mig med ting, kun med ting, som jeg synes, det er sjovt. Og jeg er mentor for 5-6 unge mennesker, og jeg synes, det er fantastisk. Sjovt at arbejde med, og øh, få unge mennesker til at blomstre, og... og så længe jeg, kan man sige, har den energi, der er også mange, der siger til mig, det ikke er ikke så sent som i sidste uge, øh, er der en af mine venner, som altid har været en lille smule jaloux, øh, er fire år yngre end mig. Jaloux over, over din succes? Min, eller... Ja, han har trådt i pension for nogle år siden, nu må du så, at de penge er jo ikke alt, og du ser ikke din familie, og du ser ikke, at det ved jeg da ikke. I den her uge har jeg udover over været, haft en masse møder, og udover at jeg med alt respekt også giver lidt til velgørenhed, jamen så har jeg været til fodbold med mit barnbarn på 8. Mm. Øh, to gange i den her uge. Jeg har set to basketballkamp. Jeg har, øh, min, min tredje barnbarn øh, har jeg fået ind på skole. Jeg har været sammen med familien, jeg har modet mig, jeg har haft en pragtfuld uge. Hvad har du haft? Hvad er jeg du? Jeg siger, du vil ligge hjemme på sofaen og ser fjernsyn. Ja, der er en skide god serie. Der er lige kommet den og den serie. Ja, vi mennesker er forskellige. Ikke? Hvad med din kone? Altså, mener, vil hun gerne have dig lidt mere derhjemme, eller, eller er hun sådan set glad for den aktive tror, den hun, hun, hun har? Jamen, jeg tror, det, det lyder flot. Altså, jeg har, udover at jeg har en, en meget klog kone, har jeg også en meget køn kone. Vi har kendt den anden i hold fast i 55 år. Vi havde guldbrød op her for, hvad giver det? jeg tror er den er 16. eller 19. marts, det kan jeg sgu ikke huske. 19. marts. Og øh, du bliver har holdt 21 år, eller hvad bliver det så? 23 år. ja. Og øh, men så, jeg har kun været hjemme halvdelen af tiden. Ikke? Altså, jeg har været hjemme 25 år, i min kone, og væk 25. Men det er jo et spørgsmål. Altså, det, det man kan ikke skrive. det er jo et spørgsmål, hvordan man, man har det med hinanden, og hvordan, hvilke frihedsgrader man giver. Og, men vi har fået det til at fungere. Og hun har også haft det okay med din meget markante offentlige profil? Nej, det har hun ikke. Hun har, der er kun én gang, at hun er blevet fotograferet og det var, øh, ellers hun stiller ikke frem i offentligheden. Der har heller aldrig været nogen, udover mine venner journalister, der har været hjemme i mit hjem. Nej. Jeg siger nej til, til utrolig mange ting, tv-shows og, og, alt sådan noget, med bageri, og jeg vil fandme ikke alt det, folk er med i. Øh, hun træder ikke offentligt frem. Hun har faktisk kun et billede, og det er du faktisk skyldig i. Ej i Hall of Fame i sin tid. Nej, i Se og Hørs. Modepoliti måske lige frem? Nej, Se og Høres... Øh, hvad fanden var det? Det var med Harald, var med også Nielsen. Nå ja. Øh, som du nedlagde. Øh, nå... Hvad var det? Gunnar Nufond? Gunnar nu ja. Ja, ja. Der blev vi fotograferet på vej ned ad en trappe ude i KB. Og der fik jeg en ordentlig skidebær. Hold da op. Det kan du set. man bærer jo mange lige i lasten. Ja, det skal vi ikke ind på på dig. Så skal vi tale for timer, <laughs> ja, så. så skal vi have lidt mere tid. Jeg tror måske, det er ved at være tid at, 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 at lukke ned nu. Uh, Flemming Østergaard, tusind tak, Selv tak, fordi jeg måtte komme og du kunne have den her samtale. Du tak skal du have.